Det er som regel en dårlig idé at købe en violin på internet. Man kan finde noget, som er meget billigt, men man kan heller ikke helt vide, hvad man får. Og tit er man desværre ude for, at de her billige violiner har en del problemer, som gør, at de er meget besværlige at have med at gøre. Her har jeg en kinesisk violin i en rimelig kvalitet, som så er sat op her på værkstedet. Det er vigtigt, at stolen er lavet korrekt. Tidt så ser man, at den har en forflærdet kurve, og det gør, at det er umuligt at stryge på de midterste strenge uden at ramme strengen ved siden af. Man vil også tit komme ud for, at skruene ikke er tilpasset godt nok, og så kan man have problemer med, at de strengen hele tiden ryger ned, og så kan man ikke stemme violinen. Man kan godt smøre skruene, men hvis det ikke er korrekt tilpasset, så vil man alligevel få problemer. Her er jeg også en nybygget kinesisk violin. Den er bygget i nogle finere materialer. For eksempel det her ahorn, som man bruger til bagstykket og sidestykkene, hvor man har såkaldt flammer i træ. Man ser som de her striber, som går på tværs af træ. Og en lidt finere finish lakering. Her har jeg en finere tysk violin, en tidlig 1800-tals violin. Man kan se, at det er en ældre violin, for den har en del slitage og nogle patina, som giver den en vis karakter. Og her kan man kigge på detaljer i håndværket. For eksempel den her indlægning rundt kanten, som er lavet meget smukt og præcist. Hvorimod her på en billig kinesisk violin, så kan man tydeligt se, at det er lavet med en mindre grad af præcision.